I skal nu se en vodcast om komposition, rum og perspektiv. Emnet er en del af vores gennemgang af billedets virkemidler. De elementer i et maleri, som en kunstner har til rådighed, når han skaber et billede. Men samtidig så er det også de elementer i et maleri, eller en tegning, eller et fotografi, som I skal være i stand til at analysere i en billedanalyse. Indtil nu har vi i undervisningen set på farver og maleteknik, og næste gang så handler det altså om komposition, det vil sige den måde en kunstner har komponeret sit billede på. Det handler om rum, den måde kunstneren har skabt dybde i sit billede på, og det handler om perspektiv, den synsvinkel, hvorfra billedet bliver set. Senere så vil I også komme til at høre om lys, og så er I klar til at lave en grundig billedanalyse, når I kommer tilbage efter jul. Men først så skal I se den her vodcast som optakt til undervisning på onsdag. Og der kommer mange nye farveord og begreber, så derfor er det en god idé at notere de ord ned, imens I ser vodcasten. Så snakker vi om de nye farveord, når vi mødes. Første vi skal se på, det er rum, altså den måde en kunstner kan skabe dybde eller ingen dybde i sit billede. For hvad er det, der gør, når vi ser på et fladt og måske også et lille billede? Hvad er det, der gør, at vi kan få oplevelsen af en stor afstand, måske på flere kilometer fra eksempelvis et lille hus i billedets forgrund til måske et bjerg i billedets baggrund? Eller hvad er det, der gør, at vi kan opleve et andet billede som meget fladt, som om det nærmest var en dug? Her er der to billeder, der har det, man kalder et billedrum. Det er Miro fra 1949, og det er Theo van Doesburg fra 1925. De her to billeder virker flade. De består af flade felter, der støder op imod hinanden. Det modsatte af et billedrum, det er et illusionsrum, fordi der har vi i modsætning til de her to billeder illusionen af rum, illusionen om dybde. Men hvordan gør kunstnere det? Hvordan kan en kunstner skabe illusionen af rum i et todimensionelt billede? Det er det, vi skal se nærmere på. Det første begreb, vi skal snakke om, det er overlapning. Og her er to billeder, der begge to har overlapning. Troende Madonna med barn fra 1270 og Lichtensteins Taka Taka fra 1962. Man kan næsten høre på ordet, at det handler om nogle genstande eller former, der ligger oven på hinanden, der lapper over hinanden. Det er en meget enkel måde at skabe rum på, og det er rum uden meget dybde. I vil have fornemmelsen af, at denne her grønne plante i Lichtensteins ligger foran de andre. De ligger sådan set oven på hinanden. Så der er en fornemmelse af rum, men ikke af meget. Et andet begreb, man kan bruge til at skabe illusionsrum, det er farveperspektiv. Og det har vi været inde omkring, da vi snakkede farve. Det med, at de varme farver føles som nære farver, og de kolde farver føles som fjerne farver. I Per Kirkebys billede her til højre, som næsten er abstrakt, der fornemmer man alligevel noget dybde i den varme, gule, grønne i forgrunden, og den kølige og blå, måske en himmel i baggrunden. Så er der begrebet repertoire. I modsætning til overlapning, der kun skaber en lille form for dybde, så kan man bruge repertoire til at skabe et meget dybt rum. Repertoire, det er fransk, og det betyder tilbageskubber. Det vil sige, at man ligesom her i Edvard Munchs maleri og i Méliès maleri fra 1864, man sætter noget stort i forgrunden, der skaber resten, der skubber alt det andet bagud. Manden i forgrunden i Edvard Munch skubber de andre bagud. Pigen i forgrunden her i Méliès er med til at sætte i perspektiv, at de her personer og genstande i horisonten er meget små. I Harald Slott-Møller og i Van Goghs maleri her, der er der brugt det, der hedder optiske gradienter til at skabe dybde. Altså nogle elementer, der snyder øjet til at give en fornemmelse af dybde. I Harald Slott-Møller, der er der brugt luftperspektiv. Luftperspektiv, det betyder, at detaljerigdommen er meget større i forgrunden, hvorimod det forsvinder mod baggrunden. Som om der falder luft ned, eller en atmosfære, der sådan hindrer en i at se alle detaljerne i bjergene i baggrunden i forhold til citronerne her i forgrunden. En anden optisk gradient, det er farveperspektiv, som vi har været inde på, som Vincent van Gogh har anvendt. Gradienter, det handler altså om nogle genstande i billedet, som ændrer sig efterhånden, som det bevæger sig ind i dybden. Det kan ændre sig ved at skifte farve, størrelse eller detaljeringsgraden. Og det her, det var de optiske gradienter. Så har vi noget, der hedder lineære gradienter. Det er altså ikke noget med farven eller detaljerne, der forsvinder indad, men det er noget med linjer, der går ind i billedet. Her indadførende linjer i rækværket, indadførende linjer i vejen. Det er lineære gradienter. Man kan også have lineære gradienter ved, at ensartede former bliver mindre indad. Den ensartede form i mennesket bliver mindre herinde, eller træerne eller lygtepælene, der forsvinder ind i billedet. Begrebet linear perspektiv, det kan et billede have. Det betyder, at et billede er bygget op, sådan at alle elementer
i et billede ses fra et sted, fra en synsvinkel. Her har vi synsvinkelen, vi står her på vejen, og alle træerne og vejene forsvinder ind i billedet ud fra den synsvinkel. I modsætning, der har jeg et eksempel her fra ca. 140 før Kristi fødsel, et billede, som ikke har lineære perspektiv. Her bliver genstandene set fra forskellige synsvinkler, dammen ovenfra, men fisken og ænderne i dammen bliver set fra siden. Hvor de her indadførende linjer mødes, hvis man har lineær perspektiv, det hedder forsvindingspunkt. Og sidder det her forsvindingspunkt, nu sidder de ude i venstre side i Edvard Munch, men sidder forsvindingspunktet i midten af billedet i den lodrette midterakse her, ja, så er der tale om et centralt perspektiv. De indadførende linjer, både i gulvet og i loftet, mødes i midten. Og det samme har vi herovre med skinnerne, og spærene i loftet, de mødes i den lodrette midterakse, så der er centralt perspektiv. Det næste, vi skal snakke om, det er synsvinkel, perspektiv, derfra, hvor man ser motivet. Og jeg har taget 3 billeder med her. Van Goghs, Richard Billingham og Carl Isaksen. Van Goghs Kartoffelspiseren fra 1885 bliver set i normal perspektiv. Det betyder, at man kigger lige ind på motivet, vi er i øjenhøjde med motivet. Richard Billingham i midten, Race Alar fra 1996, det bliver set i frøperspektiv. Vi ser motivet nedefra og op. Det kan man anvende både sådan hierarkisk ved at se, at man kigger op på sit motiv, at det er overlegent, eller det kan bruges ligesom her til at skabe uoverskuelighed og noget rodet, linjerne bliver skæve, man kan ikke overskue hele situationen, når der er frøperspektiv. Modsætning fugleperspektiv, som i Carl Isaksen, der ser man oppefra og ned på motivet. Det kan man også bruge sådan rent hierarkisk og som en magtposition, at man kigger ned på sit motiv, eller som her er et fugleperspektiv med til at give ro, fordi man kan overskue hele motivet. Det sidste, vi skal se på nu, det er komposition, og det handler om den måde, en kunstner arrangerer sit billede på, bygger sit billede op. Det handler om, hvordan elementerne er placeret på billedets flade. Sådan en komposition, den kan være sådan nøje planlagt på forhånd, inden kunstneren går i gang, eller så kan den også opstå spontant i processen. Når man snakker om komposition, så er der tale om sådan et usynligt net af linjer, som bliver lagt ned over billedet. Og det er for at skabe nogle forskellige oplevelser. Måske vil kunstneren gerne give en oplevelse af ro og balance, eller dynamik og fart, af samhørighed eller af ensomhed. Så det er altså et virkemiddel. Det kan også være et virkemiddel, kunstneren bruger til at sikre sig, at man som beskuer får øje på nogle bestemte ting. Når man snakker om kompositionslinjer, så er det altså det her usynlige net af linjer, som bliver lagt ned over billedet. Og den første kompositionslinje eller princip, jeg vil gennemgå, det er ellipsen eller cirklen. Her er der 2 malerier, der begge to er bygget op over en cirkel, en ellipseform. Og det er ikke sådan en konkret cirkel som lampen i loftet, der er tale om. Nej, det er personerne her, der danner en cirkel, og personerne her, der danner en cirkel. Hvis man har en cirkelkomposition, så vil det tit give oplevelsen af samhørighed og hygge, noget intimt i den her badesituation. Og samtidig så er det med til at styre den, der kigger på billedets øjne. Vi bliver ledt hele billedfladen rundt. Vi går fra kvinden ned i armen, ned i barnet, ned i benene, over til det andet barn, der bukker sig til barnet, der sidder her oppe i kvinden igen, så får vi øje på barnet bag hende, og hendes ryg peger tilbage. Så vi kommer hele billedet rundt. Man kan også med kompositionslinjerne skabe en statisk eller en dynamisk komposition. Vil man have et billede i harmoni og ro, eller vil man have et billede med fart? Hvis man gerne vil have et roligt, statisk billede, så vil man se lodrette, vandrette linjer, cirklen, den lige side, trekant og kvadratet. Sådan et billede vil være i ro, hvorimod hvis man har diagonaler, skrålinjer, vrede trekanter, ellipser, så vil man have fart og dynamik og noget ustabilt i billedet. Det samme gør sig gældende med en trekantskomposition. Den stabile trekant her til venstre, der hviler på den flade side, vil give en fornemmelse af ro, hvorimod den labile trekant til højre, der hviler på spidsen, vil give en fornemmelse af fart og dynamik, at man lige kan tippe til den, og så vælter den. Jeg har 2 billeder med her, der viser trekantskompositionen. Frans Henningsen til venstre, der har vi kvinden i en trekantskomposition. Hun er fattig, hun er alene uden en mand, på et tidspunkt, hvor det var det samme som at ikke at have noget socialt sikkerhedsnet. I kraft af, at hun bliver afbildet i den her stabile trekant, så får vi fornemmelsen af, at hun er stærk, hun er solid, hun er et tryg base for de her børn.
Til højre har vi Willumsens 2 kvinder, der lige mødes på en sti og siger hej til hinanden og forsvinder igen. Den her fornemmelse og oplevelse af fart og det her hurtige møde, det giver han os ved at lade dem hvile på spidsen i den labile trekant. De tipper lige omkring hinanden og forsvinder videre. En anden kompositionsprincip, det er symmetriaksen og diagonalen. Symmetriaksen, det er, at man har en lodret symmetriakse eller en vandret, og placerer sine motiver og genstande enten i midten af dem. Gør man det, som Lykke Andersen har gjort herovre til venstre, så får man et roligt billede, et stille billede. Til højre har vi P.S. Krøyer, der har en tydelig diagonal, der går fra øverste venstre hjørne og ned til nederste højre hjørne, der skærer billedet i to mellem land, vand, mellem kvinder og mænd. Det næste princip, jeg vil fortælle, det er det gyldne snit. Måske har I hørt om det gyldne snit tidligere i folkeskolen eller i andre fag. Men det gyldne snit, det er en måde at opdele billedfladen på, og det stammer egentlig oprindeligt fra oldtidens Grækenland. Historien er den her græske filosof, som gik rundt på markedet med en stok og spurgte forskellige mennesker om, hvordan de ville opdele den her stok på den mest harmoniske måde. Og så satte han et mærke der, hvor folk pegede, og han lod mærke til, at alle mærkerne samlede sig i et punkt. Og ved at måle forholdet mellem de her 2 dele, som stokken nu blev delt i, så fandt han frem til det gyldne snit. Altså den måde, eller det snit, der kunne opdele stokken på den mest harmoniske måde. Og i det antikke Grækenland, der definerede matematikerne så det her gyldne snit som grundlaget for al harmoni, både i natur og i kunst. Og man så den her harmoniske opdeling, de her harmoniske proportioner, dem så man også i sneglehuse og i planter og hos mennesket. Og her er et slide, der viser, hvordan det gyldne snit. Hvis man skal finde det gyldne snit, så tager man en linje, og så, hvis vi har billedfladen her, vi har en linje, og så går man cirka 38% ind og sætter et mærke. Den deler linjen i 2, A og B. Og forholdet mellem linje A og linje B, de proportioner er så det gyldne snit. Og der har man så set, det går igen i sneglehuset her med hele linjen 38% ind, og der bliver den delt. Hele linjen 38% ind, og så videre og så videre. Og det er det samme talforhold, der gør sig gældende i solsikken. Man så linjeproportionerne i mennesket også, og man brugte den til at bygge arkitektur efter. I kan se her en tempelgavl, linjen 38% ind, og der delte man den. Så det betragtede man i antikken som sådan en guddommelig harmoni, og hvis man anvendte den i sit kunstværk og i sin arkitektur, så fik man den optimale harmoni. I antikken brugte man det, og i flere andre perioder har man også anvendt det gyldne snit som kompositionsprincip, og så har der været nogle perioder, hvor det har glemt. Men det er vigtigt, at I kender til det, fordi det bliver stadigvæk anvendt, og det er også vigtigt, når man ser på tidligere perioders kunst. En billedflade kan inddeles i 4 gyldne snit, fordi at både den billedets vandrette og lodrette flade vil have 2 gyldne snit fra hver side. Og så kan man trække de her linjer ned og ind i billedet, og det er altså de 4 linjer, de gyldne snit i et billede. Jeg har nogle eksempler på nogle billeder her, der er bygget op over det gyldne snit. Vi har linjerne her, der skærer ned gennem sneglen, både lodret og vandret. Vi har herovre i Lundbys billede, hvordan horisonten, der hvor himmel og jord lige skilles, også ligger i det gyldne snit. Konen er placeret lige i det gyldne snit, og tilsvarende i de andre her. Så nu har I lært nogle nye begreber i forhold til komposition, rum og perspektiv. Og når vi mødes til undervisningen, så skal I medbringe de noter, I har gjort jer, de fagord, I har skrevet ned, mens I har set podcasten. Og så starter vi med at repetere og snakke om ordene. Og hvis I har fået lyst til at læse mere om de her forskellige principper, så kan I læse dem i jeres billedkunstbog, side 7 til side 27. Når vi mødes, så skal vi lave nogle forskellige praktiske øvelser, hvor I sådan i praksis skal prøve at analysere nogle kompositionslinjer i nogle malerier. Og I skal også selv prøve at skabe nogle billeder med jeres mobiltelefoner ud fra de her forskellige kompositionsprincipper. Så på gensyn, vi ses.